I denne runde af den seneste sæson, der var Esbjerg kvalificeret på dramatisk vis til et mesterskabsspil, hvor de endte med at indløse bronzemedaljer. En historisk bedrift. Utrolig svært at beherske. Og fantastisk udspark, jo. Oh, problemer! Dauda er ladt alene igennem! Det er en gave til Mohamed Dauda og Esbjerg. En kæmpe foræring giver Troels Bech en føring efter bare 7 minutter af sit comeback som cheftræner her i Esbjerg. Fantastisk udspark med en ualmindelig stor fejl, naturligvis, af Karlgren. Af alle, siden den bedste danske række, fik det navn i starten af 90'erne. Joni Kauko indlæg ind mod Dauda igen! Esbjerg tæt på 2-0. Skal han da tilbage? Hvordan virker du bedst? Det kommer Kuchara, løsløber sig fra Thomsen ind mod Kauko, der hopper over bolden. Lungi med det gode spark, og Lungi ind i med stolpen imod sig! Jakob Lungi er det næste i rækken med en stor Esbjergs chance. Selvom de startede skidt, men jeg skal love for den scoring, den har gjort. Randers har altså matchet det fint. Mærke indlæg ind mod Kauko. Endnu en blotter for Karlgren, og endnu en gave til Esbjerg. Randers FC, normalt så solid Randers FC, går fuldstændig i stykker defensivt omkring målmand Karlgren. Det sejler for Thomas Bergs mandskab, og det gynger bare derudad for Esbjerg på den fede måde. Nu får han 2-0 i en ellers meget presset situation. I for den første. Ja, men der er god optimisme. Kauko fra distancen. Karlgren føler sig nødsaget til at bokse den over. Og det er den jo nok. Eller det er det. Nu er en chance mere. Kuchara er nedfaldet. 3-0 til Esbjerg. Rafał Kuchara er den næste på listen over målscorer. Nu er der for alvor medvind på Vestkysten. Et Esbjerg-hold, der står til. Og den så bliver sparket hårdt af. Emil Ries skærmer fint af for god på mål! Klassemål af Emil Ries, der scorer nok en gang mod Esbjerg og bringer Randers tilbage i opgøret. Svære clearinger. Randers holder presset på de flere. Nej, hvor er det godt lavet af Emil Ries. Han skubber sig selv og skaber sig selv pladsen. Tremandsforsvar dernede, bakskubbet højt op. Pres i feltet også her. Tidlig indlæg. Ego, godt lagt af. Hammershøj Mistrati! Nu lykkes det for alvor for Randers FC, der har fundet en vej tilbage her fra et ellers forfærdeligt udgangspunkt i Esbjerg. Først bliver også fundet en duel her, og så kommer vi til Mistrati, som vi talte om. Energien, viljen til at vi offrer sig. Passet op af to mand, med det godt generobret af tyskeren. Fortsat Esbjerg med en god mulighed. En mulighed. Randers med indlægget her, og den tager overlæggeren. Og nu er endnu færre kun to med frem med det her frispark, som Kuchara forsøger sig direkte med. Men det giver så et hjørnespark. Ja, Cech hopper over Markus Halsti. Ja, det er meget godt spillet af ham. Kuchara fra spids, og den bliver bakket i kassen bagerst. Esbjerg løber. Ja, Karlgren giver en lille retur på den der, og Kauko, men det er også historien. Kauko, vi talte om det inden, er jo... I Esbjerg, Lundi opfordres til at skyde, og så er der slut. Fløjt fra Anders Poulsen. Esbjerg dukker Randers og tager 3 usandsynligt vigtige point. Det betyder nemlig, at de genoplever...